Okay, vi er klar. Er du klar, Niklas? Ja, get up. Okay. Hovedpåstanden i talen. Niklas. Statsministeren kernes budskab er at gøre regeringen bedre, rette op på skaderne, den forrige regering har taget, og tage den nødvendige ansvar. Vi kan alle tale mod en don't tell, show it. Og det er faktisk det statsministeren gør. Hun nævner ikke den tidligere statsminister eller den tidligere regering med et bestemt ord, men hun viser det i stedet 2 steder, hvor hun bruger ordet mand med direkte henvisning til den tidligere regering. Thorning nævner, man har ikke investeret nok i uddannelsen, og at man har i stedet for en hjælpende hånd at komme ind med nye regler. Julian, hvilke tager du næste? Fantastisk. Hvilke værdier fremsættes i talen? Det vi har fundet frem til, at den vigtigste værdi, vi har i talen, er et fællesskab og sammenhold om den her krise, som vi skal komme ud af. Hvis vi gør det samlet, så kommer vi meget nemmere og lettere ud af den. Ja, hvis vi gør det samlet, og de tunge skuldre skal bære dem største læs, så der skal være fokus på det. Så det er meget godt. Appelform. Den overvejende appelform er ethos. Hun spiller på troværdighed og prøver at vinde troværdigheden tilbage fra folket. Julian, vil du tage det, jeg skal sige? Ja, det er fordi, det der sker, er, at hun har mistet troværdigheden efter valget, fordi hun ikke har holdt alle sine valgløfter. Så efterhånden, som tiden er gået, har hun mistet troværdigheden, og det hun så skal med talen er at vinde den tilbage, så folket igen stoler på deres kvindelige statsminister. Argumenttyper. Ja. Vil du tage mængdeargumentet, Jørgen? Mængdeargumentet har vi sat som en argumenttype, Helle Thorning-Schmidt bruger i sin nytårstale, fordi at det er en mængde, altså hele Danmarks befolkning står sammen. Det er en stor mængde, der skal holde sammen for, at vi kan løse den her krise. Yes. Sammenligningsargument. Hun sammenligner krisen i DK med situationer fra DK'ens egne erfaringer. Eksempel. Kan I huske, hvordan det var for bare 4-5 år siden? Dengang kunne man nærmest gå ind for gaden og få et job. Og man kunne dog nok gå ind i en bank, uden at komme ud med et lån. Nu har mange, særligt de unge, svært ved at finde arbejde. Virksomheder er svært ved at sælge deres varer. Utryghed og bekymringer for fremtiden er blevet en del af mange familiers hverdag. Dårlig virkelighed. Julia. Kærlighed. Sproglige virkemidler, der bliver gjort af korte sætninger, så det gør det lidt for modtagerne at forstå, hvad der bliver talt om. Ja, for budskabet nemt forstået. Eksempel, Niklas. Skiftet fra gode til dårlige tider blev forstærket af en begivenhed ude i verden. Man førte en kortsigtet og slap politik. Nogle finansfolk jagtede den hurtige gevinst. Der blev flyttet rundt på investeringer, som om det var matadorpenge. Det var det ikke. Det var menneskers arbejde, hverdag og opsparing. Yes. Fantastisk. Så vil Nikkel og Victor tage over med at sætte sig her. Sæt dig ned og tag. Det var vi sgu ikke lige forberedt på. Og så ser okay. Ja, hvad er nodalpunktet i samtalen? Og nodalpunktet, det er i den her tale, det er sammenhold. Og der er også nogle ord til, nogle diskurser. Kan man kalde dem. Ja, der er nogle ord, der knytter sig til det, for eksempel samarbejde, solidaritet og samfundssind. Står alle sammen i træk på side 18, blandt andet. Så bliver der snakket lidt om fremgang og tryghed og sådan lidt. Også for ligesom at vi sammen skal bære landet frem. Ja, så. Vores vurdering af talen, det er, at den er meget... eller det er ikke så meget mening for... Altså, hun taler bare lidt løst om, altså, hvordan det står til i landet. Men hun siger ikke så meget om, hvad hun vil gøre ved det. Andet end, at hun har tænkt sig at gøre et eller andet. Så...
så ligger hun også vægt på, at hun er en kvinde. Fordi hun fortæller om eller hvordan kvinderettighederne er blevet bedre, siden hendes mormor var der, og hendes mor. Sædelighedsfejden. Så er det ligesom det vigtigste. Altså hun er den første kvindelige statsminister. Er der noget, jeg vil tilføje? Lockdown. Vil du have noget? Ikke noget? Eller... Vil du op det?